I dag, den 9. november 2018, der kom der en lastvogn med de der rockwool-måtter, der skal bruges her i de her ejendomme her i nummer Esrumvej nummer 72, 74 og 76, eller 70 til og med 76. De der, de er også kommet, de der skinner der, hvor der skal være spændes, skrues, gips, to lag gipsplader på endervægge og et lag gips på, gips på lofter. Og så kan vi kigge herover til højre. Der er kommet nogle brædder her til morgen, og de er nok gået i gang i nummer 72, 70 og 72. Jeg tror mig, stuen er første sal. Men ja, det skal brække ned. Vi skal have nye køkkener jo. Nye køkkener og nyt WC, og det hele skal udskiftes. Nye vinduer, nye kviste, de står der jo. De nye kviste der. Med de grønne præsendinger på.